skal høre en taler, vi har glædet os rigtig meget til. Den grønlandske aktivist og forfatter, Laila Bertelsen. Giv hende en kæmpe stor hånd. Hej. Kan man høre mig? Jeg har været så spændt på. Normalt, når jeg holder demonstrationer, så er det kun grønlænder, der plejer at komme. I dag kan jeg næsten ikke se nogen grønlænder her. Kære kvinder, kære søstre, jeg står i dag her som grønlandsk kvinde, og som en stemme for mange kvinder, der alt for længe er blevet overset. I dag er kvindernes internationale kampdag. En dag, hvor vi taler om styrke, rettigheder og ligestilling. Men også en dag, hvor vi må turde sige sandheden højt. Når vores politikere på nuværende tidspunkt konstant fortæller os, der skal være lige behandling og lige værdig og ligestilling mellem danskere og grønlændere. Men vi mangler, at det bliver ført ud i praksis. For der er stadig kvinder i Grønland og i Danmark, som bliver overset. Kvinder, som bærer konsekvenserne af beslutninger, systemer og historier, de aldrig selv har valgt. Mere end 5.000 grønlandske børn blev født uden ret til deres juridiske far. Staten nægtede deres mødre at få faderskabet anerkendt. Det er et sår i identiteten. Et sår, mange stadig lever med i dag. Et sår, der følger mennesker gennem livet og sætter spor i både krop og sind. Et barn skal aldrig vokse op og føle sig som et halvt anerkendt af sit eget samfund. Samtidig lever mange grønlandske kvinder i Danmark med et andet stempel. Stemplet som uegnede mødre. Når først det stempel er sat, kan det følge et menneske i mange år. Selv når hun arbejder med sig selv, selv når hun søger hjælp, selv når hun kæmper for at skabe et bedre liv for sine børn. Et samfund skal beskytte børn, det er en selvfølge. Men et samfund skal også give mennesker en reel chance for at rejse sig igen. Kvinder skal ikke gribes, når organisationen Reden er den eneste støtte tilbage i deres liv. I stedet bliver kvinder vurderet ud fra deres sorg, ud fra deres fortid og ud fra det, de selv har været udsat for. Derfor må vi stille et enkelt spørgsmål. Skal en kvinde dømmes for den barndom, som hun selv overlever? Det skal være helt naturligt at kunne tale om traumer, både i Danmark og i Grønland. I Grønland ved vi godt, at mange mennesker bærer dybe sår fra barndommen. Sår, som hænger sammen med kolonihistorien, med overgreb, tavshed og sociale arv. Mange af de sår, grønlandske kvinder bærer i dag, begyndte nemlig i kolonitidens uretfærdighed. Men i Danmark siger vi noget andet. Jeg skal lige læse noget op, som jeg fandt i en gammel artikel, skrevet i 1969 af en etnograf. En etnograf er en forsker, der studerer mennesker på tæt på. Og den her etnograf skrev: Eskimoerne, som vi helst ikke vil kaldes os i dag, inden de blev konfronteret med det europæiske folk, var det bedste børneopdrager, man kunne forestille sig. Børn og voksne i liv af respekt side om side med hinanden.
men respektere sine børn og glæde sig over livet sammen med dem. Og etnografens forklaring til dette særlige forhold er blandt andet dette, at den europæiske kultur havde vi det stive viktorianske familiesystem med al dens autoritære indstilling, de mange forbud. Men med den viktorianske families sprængning skabtes forudsætning for et friere opdragelse af ens egne børn. Og sådan levede vi, indtil kolonimagten kom. Til den dag i dag oplever vi det stadigvæk. I Danmark ser vi grønlandske mødre for deres elskede børn tvangsfjernet og nogle gange tvangsadopteret. Det er ikke fordi de ikke elsker deres børn, men fordi de bliver vurderet som lav intelligente eller uden den rigtige form for mentalisering. Vurderinger, der alt for ofte ikke forstår grønlandsk kultur og grønlandske måder at være mor på. Det er en beslutning, der ændrer liv. En beslutning, der splitter familier. Derfor stiller jeg et spørgsmål til jer. Er det retfærdighed, eller er det frygt? Traumer er ikke noget, man selv vælger. Men heling er noget, man kan arbejde med. Ingen kvinde skal miste sit barn, fordi hun selv har overlevet kolonialismens sorg. Derfor må vores systemer bygge på viden, støtte og forståelse, og ikke kun på mistillid og kontrol. Kvinder, som må forlade deres arbejde for at tage sig af deres børn med særlige behov fra Grønland. I Danmark kan man få tabt arbejdsfortjeneste. I Grønland findes den mulighed ikke. Der kommer mange mødre her til Danmark for at få en sundhedsbehandling, enten for dem selv eller til deres børn. Det betyder, at kvinder står med hele ansvar for deres barn, men uden den økonomiske tryghed, der burde følge med. Det er ikke rimeligt. Kvindernes kamp, der handler ikke kun om ord om ligestilling. Den handler om virkelig liv. Om kvinder, der hver dag kæmper for værdighed, for retfærdighed, for deres børn og for deres liv. Kvinder, der fortsætter, selv når systemet gør vejen tung. Derfor må vi se det klart i dag. Grønlandsk kvinder skal ikke stå alene. Et samfund måles ikke på sine flotte ord. Et samfund måles på det bliver helt tør. Et samfund måles på, hvordan det behandler dem, der har det sværest. Hvis vi vil have et stærkt samfund, side om side med hinanden, som alle danske statsborgere, må vi skabe systemer, der lytter. Systemer, der forstår, og systemer, der giver mennesker mulighed for at rejse sig. For når en kvinde bliver svigtet, rammer det en familie. Og når kvinder bliver svigtet, rammer det et helt samfund. Derfor er denne dag ikke kun en markering. Det er en påmindelse. Og den vil fortsætte. Vi vil fortsætte med at kæmpe for vores rettigheder. Indtil alle kvinder bliver set, hørt og behandlet med den værdighed, de fortjener. Tusind tak. Bravo! Bravo! Det er 8. marts, kvindernes kampdag. Tusind tak til Leila. Giv hende en ekstra hånd.